Lyngby Løveapotek vil det bedste for dig. Hos os hjælper vi dig med alle dine spørgsmål ved en medicinsamtale. Vi rådgiver dig med din medicin, så du føler dig tryg. Og vi foretager også gerne en hudanalyse, så du får de rette hudprodukter. Dit helbred er vores vigtigste prioritet. Vores dygtige medarbejdere er dedikeret til at give dig en professionel rådgivning. Åbent alle dage fra kl. 8 til 20. Lyngby Løveapotek. Vi hjælper dig med at passe bedre på dig selv.